God aften, mine damer og herrer, og velkommen til TV-køkkenet. Mit navn er Dennis Stiv, og jeg har med mig i dag her i studiet en ny gæst, Tommy, som har lovet at komme ind og fortælle lidt om en chokoladekage, som ja, det var noget med, at I bagte den meget derhjemme til jul. Det er nemlig rigtigt. Det var sådan, vi fik den hver år til jul, og nu har jeg sådan ligesom bestemt, at nu skal den deles med resten af befolkningen. Og det er vi meget taknemmelige for her i TV-køkkenet, så ja, jeg synes måske egentlig bare, vi skal gå i gang. Og så jamen, lad os det. Løbende fortælle lidt om hvordan I spiste kagen sådan der til jul. Det kan jeg jo selvfølgelig, men lad os først finde en god stor skål. Og til det der skal man så bruge til kagen 5 små æg. 5 små æg, den har vi her. Ja, hvis vi lige ser her. Det er altså små æg, som I kan se. Blommerne er ikke så store, men 5 æg, som vi kunne have ned i skålen her. Sådan. Nu skal vi lige have det sidste æg. Ups, ja, det er rigtig godt. Så finder man 7 dl brun farin. Og lige forsigtigt ned i. Nemsomt oveni. Ja. Og oveni det giver man så 0,3 kilo blødt smør. Og det skal være blødt, meget blødt, så lige have det til at stå ude lidt foran køleskabet der. Ikke inde i køleskabet, men foran, så der er varmt. Og så er det også klar til at putte ned i dejen. Sådan der. Hov, ja, vi skal lige have det sidste. Ja, der er varmt til her. Og Tom er med, at din mor startede med at lave den her, og så overleverede hun opskriften til dig. Nej, den går meget længere tilbage. Det er helt tilbage fra min tipoldemor, som så har overleveret den til min mor, og så, eller først hendes egen datter, og siden nu min mor, og så har den gået i arv videre til mig. Jamen, så er det måske. Og det man så skal nu, det er, at man skal piske. Det skal piskes luftigt og fyldigt. Så vi går lige klar. Ja, Tom tager lige piskeriset derovre, og mens står jeg her, Dennis Tim, og lige venter og kigger lidt ned i de allerede nu lækre råvarer. Jeg kan virkelig mærke, at det her bliver en lækker kage, bagt med kærlighed. Ja. Og nu larmer det desværre lidt, men det skulle hurtigt være overstået. Ja, vi kan lige komme ind og kigge lidt på det. Og som I kan se, er det vigtigt at få rørt smøren helt ud, og få rørt godt med luft ind i. Men så man lægger det ud. Ja, har du brugt pasteuriseret æggeblommer? Det har ikke her, fordi den skal jo bages i ovnen, så der er ingen salmonella-farve. Det skal huske, ja. Det skal I huske hjemme i stuerne, at hvis I bager med børn, er det en god idé altid at bruge pasteuriserede ting. De godt lide at smage på dejen, men det går jo ikke med at bruge med salmonella og sådan. Nå, men vi skal videre her, og det næste, der skal i, det kan jeg se, det er vaniljesukker her. Ja, og der er en teskefuld her, og den putter vi også ned i. Drysser pænt ovenpå her. Ja, det er sådan der. Og så tager vi 4,5 dl mælk. De skal bare i dejen, og så er det, vi skal have skeen. Og begynde at røre rundt. Stille og roligt. Og nu er det nok, at tiden er til at få tændt ovnen. Ja, så jeg kan lige over at tænde ovnen på 200 grader, så den lige kan nå at varme op, inden kagen skal. Og mens den slim gør det, så putter vi de afmålte 9 dl mel i. Hvis du lige vil tage... Ja, jeg tager lige resten her. Det fylder meget som 9 dl. Og de var der. Yes, og så væk med skålen her. Skålen. Og det rører godt at få... Ja, der skal røres lidt nu. Ja, og det er jo vigtigt at få rørt godt, som for at man bevarer luften i kagen, så derfor man ikke må piske længere bagefter. Ja. Det husker jeg også derinde i stuen. Ikke piske bagefter. Nej. Ja, det næste der skal i, det er 5 store teskefulder kakaopulver.
Og som I kan se, har vi lidt klumper i vores kakaopulver her. Egentlig bør man sigte den, men ja, vi har lidt travlt i dag her for at nå udsendelsen, så vi hælder det bare lige i, og så sørger for at få det godt ud, så vi undgår klumper. Ja, så Tommy, vi er klar, så du er klar. Du får bare kakaoen her, så jeg drysser den stille og roligt over her, og så får du resten der. Det lyder fint. Yes. Hvis vi kan lige få det til så ja, det er vigtigt at holde rent i køkkenet, mens man gør rent. Man kan rent, hvis man laver mad. Så vi tørrer lige hurtigt over her. Ja, er du klar til næste ingrediens? Jeg får lige Det er som sagt vigtigt at få klumperne ordentligt ud af kakaoen her, fordi der er ikke noget værre, end til at gæster på kage til juleaften, og så de får sådan en lille klump tør kakao ind der sammen med kagen. Jeg tror, vi vil være klar. Ja, de næste ting, der I skal, der skal 2 ting mere i. Det er lidt salt og lidt natron. Og det samme gælder med natron som med kakaoen. Sørg for at få det ordentligt ud, for ellers så får I nogle grimme klumper, som ikke smager godt, og så bliver jeres gæster ikke glade. De ryger i begge ting her, og så er det bare at røre videre. Ja, så vil du gerne have det sidste. Ja, til allersidst, så skal vi have den lækre lille prikken over i'et, og det er 78 gram chokolade. Nu er det jo sådan med chokolade, at det kan man altid bruge lidt mere af, så I fylder bare ekstra i det, hvis du har lyst til lidt ekstra her i den gode søde juletid. Men 78 gram her, så får vi ikke så meget sult på kroppen, og det vender vi i her. Ja. Vender lige så forsigtigt i, for at få rørt ordentligt rundt. Ja, nemlig. Og har du lige, så kan du lige køre ud. Hvis du beholder, så kan du lige spare det ud. Vil du lige flytte skeen lidt, så kan jeg komme rundt der? Ja. Tak skal I have. Sådan der, sådan der. Ja, lige rundt i hjørnet, gælder for alt dejen med ud. Det er jo spild at have det til at ligge her, og så bare... Nu er det jo lavet. Skyllet ud. Ja, det er jo det. Ellers så skyller man det bare ud i afløbet, og det er der ingen grund til. Så, lige det sidste her i hjørnet, og så er den vist fin. Ja, vil du fordele lidt? Jeg tager lige... lige det sidste hjørne der. Ja, det så tror jeg, det er fint. Og så er det ellers bare at fordele rundt i brædepanden. Ja, og mens vi fordeler ud her, så er vi så småt ved at være færdige. Man kan bruge en lidt mindre brædepande, end vi har brugt her, men den her, den er også fin størrelse, så får man en dejlig tynd kage. Ja. Ja, men er den ved at være klar til at komme i ovnen nu? Det tror jeg. Ja, så tror jeg lige, hvis du kommer mere med omkring hjørnet her, så kan I følge med, kan jeg se her. Så putter vi den ind i den varme ovn. Og ind på mere sterile. Sådan der. Så vender vi tilbage lidt senere. Godt, så er vi tilbage igen her. Kagen er ved at have bagt, og jeg skal lige hen og prøve med en gaffel her, om den er færdig. Så vi går lige hen og kigger. Det dufter så godt. Jeg stikker lige her. Der er ikke noget på gaflen. Den er færdig. Godt, så slukker vi lige ovnen og tager den ud. Og den skal den ud. Sådan der. Og så Tommy, er du klar derovre? Det er helt sikkert. Godt, så kommer jeg lige over med kagen her. Så ser vi godt ud. Ja. Og hvis vi så lige rykker den over her, så kan vi lige hurtigt anrette et par stykker. Det dufter af jul. Ja, ja. Kommer under den. Ja, helt sikkert. Sådan der. Og man kan jo altid nyde den med lidt mælk til. Ja, ja. Skal jeg lidt glasur over, hvis at den er til. Man kan jo eventuelt forme et juletræ eller et julehjerte, hvis det er det, man vil. Ja, og som vi ved, at glasur, der skal man blot tage lidt vand og lidt flormelis og efter smag lidt kakaopulver og blande rundt i et lille stykke tid, og så er den ellers klar. Skal vi lige smage på kagen? Ja, skal kagen stå før helst, eller hvordan ser det ud? Den kan både spises varm og lun, men den er også forsinket dagen efter. Det lyder så godt. Jamen ja, lad os prøve den. Yes. Lad os tage det lige først. Den er flamme varm. Den er jo lige så god, som den plejer at være. Meget lækker. Ja. Ja.
Ja, det er der ikke. Nå, forresten, hvor lang tid er den bagt? Det er det, vi kan gøre. Ja, jeg skal selvfølgelig bage i 37 minutter. 37 minutter, ja. Og så skulle den være helt færdig. Så er den perfekt. Ja, godt. Jamen, så vil jeg godt sige tak, fordi du har lyst til at komme. Jamen, jeg siger tak, fordi jeg måtte komme. Ja, selvfølgelig. Og så ses vi i næste uge, hvor vi har endnu en kendt gæst med her i TV-køkkenet. Tak for i aften.